1400. Okay, vi løber videre. Hvordan gik vi lige 100 op? Det gik fandme stærkt. Er du sindssyg, mand? Til 1500, ikke? Okay. Det er fordi Simon tæller for 10. Kom så. Kom så tør det bare. Afsted! You got, godt nok. Nej, det stopper. Eller, vi er kommet ud igen, ud igen. Og så op igen. Og tilbage. Så kommer Simon og starter den. Og Simon, Nej, okay, eller kører, Jens, vi skal ud igen. Ellers skal vi se om den. kører 73 gange mere. Og igen. Ja! Der er du! Kom nu! Vi skal have den op på 1500 før det går. Ja, kom nu Simon, du skal køre 50 op. Ja, så tør det. Kom så op, ja. 1070. 78.